brødre og søstre og alle landets ghetto folk. Jeg ved vi er trætte, og mange af jer har fået nok. Jeg har lært at holde hovedet nede og undersøge lyset, og æder de sataniske slag mod jer uden brok. Regeringshad og pres på jer er nogen, for når man har så lidt, vil et pus føles som en storm. Ytringsfriheden gælder kun, når man sviner vores kultur, vores adfærd, hvad vi tror på. Når had med muslimer bliver promoveret, og vores familiebånd bliver skamløst ghettoer. Hvis I ikke magter ret og følger systemets retningslinjer, lukker de børnene til at ringe anonymt ind til stikkerlinier. I deres kampagner med velformulerede løgne maler et grimt billede af os i danskernes øjne. Når de sætter folket op mod hinanden, er for at eliminere al form for modstand. Det er det samfund som vi ser. Kan I tro det sker lige her? For lige meget hvad der sker, jeg nægter at leve sådan mere. Det er den samfund som vi ser. Kan I tro det sker lige her? For lige meget hvad der sker, jeg nægter at leve sådan mere. Den danske regering er hårde mobber og udskammer, men folkeskolerne lærer, man alle er ens lige meget hvor man stammer. Når menneskerettigheder bliver krænket og ignoreret, spørg jer selv, hvorfor bliver Mads Palsø censureret? Regeringen ønsker at slide en søttebuk og ikke integration, hvor alle ghetto-folk er boksebold for den danske nation. Hvor kommunen ligger på lur lige uden for døren for en undskyldning til at cutte båndet til jeres børn. Er du perker, skal du leve med at få politisk slag? Er det virkelig sådan, vi skal leve helt til dommedag? Bror mod bror, datter mod mor, du målet hvis du i ghetto bor. I stedet for at bekæmpe racismen, vil de have den glorificeret. Husk nu på ikke alle danskere er hypnotiseret. Gør klar for oprøret, kommer for de til grin. Når alle farver står og råber nej på deres dørtrin. Til jer på borgen her, min besked til alle jer. Retfærdigheden vil nå jer lige meget hvem og hvor I er. Vores tid er kommet, nu siger vi stop. Hold jeres hoved op, højt og stolt. For vi dem der ikke har råd til at give op. Har vi hvorfor stemte du på Mette? Fordi hun lyder godt, og hun er meget påliderlig. Det er det samfund som vi ser. Kan I tro det sker lige her? For lige meget hvad der sker, jeg nægter at leve sådan mere. Det er den samfund som vi ser. Kan I tro det sker lige her? For lige meget hvad der sker, jeg nægter at leve sådan mere. Det er den samfund som vi ser. Kan I tro det sker lige her? For lige meget hvad der sker, jeg nægter at leve sådan mere. Det er den som vi ser. Det er den samfund som vi ser. Kan I tro det sker lige her? For lige meget hvad der sker, jeg nægter at leve sådan mere. Den danske regering er hårde mobber og udskammer, men folkeskolerne lærer, man alle er ens lige meget hvor man stammer. Når menneskerettigheder bliver krænket og ignoreret, spørg jer selv, hvorfor bliver Mads Palsø censureret? Det er den samfund som vi ser. Kan I tro det sker lige her? For lige meget hvad der sker, jeg nægter at leve sådan mere. For jeg selv, hvorfor bliver Mads Palsø censureret? Regeringen er taget og pres på jer enormt. For når man har så lidt, vil et pus føles som en storm. Ytringsfriheden gælder kun når man sviner vores kultur, vores adfærd, hvad vi tror på.